Den er pæn fisk. Det er nok Simons den største bundtaker indtil videre. Han har fået en fisk. Det er en ny fluestang. Så den skal lige ud prøves. Det er lille der i hvert fald. Det er den ikke, synes jeg ikke. Nej. Og så på klokken 6. Den går bare helt. Var den nu den helt baglinjen ud, eller? Nej, du ved, hvad du tæt på. Der var en 5 meter, så er den baglinjen ud. Bare lægge lidt pres på den. Det gør jeg også. Det gør jeg holder hånden med. Fordi den skal ud igen. Men det ved den altså ikke. Ui! Nu er det endelig for en af de der. Det er nok en over 3 kilo på. Nu er det endelig for en af de der sådan rimelig stor. Har du målbånd med? Nej. Nå. Jeg henter lige tanken. Det tror jeg ikke. Kan du ikke lige... Bare læg den. Okay, det er faktisk nice nu. Det her derovre. Jeg kommer bare derover, når den er klar. Den er okay pæn fisk. Vi laver lige... Jeg så i Fiskefri, vi skal lave walking the dog. Med laks. Skal jeg lige se, hvor fanden den er henne? Ja. Det så godt ud, dengang du gav det hug der. Ja, så den bare lige laver det der over, lige sammen. Okay, det er nok en... 3 kilo. Den er ikke større. Det er en pæn fisk. Den er tungere end de små der i hvert fald. Bare kom herinde med den. Ikke mere lin. Kom bare. Den vil ikke med. Den vil ikke med. Den vil ikke med. Ikke mere lin ind. Du har næsten inde ved skyd eller hængechippen der. Shit. Det er sødt. Hvad? Ja. Den er blank. Flot blank en i hvert fald. Flot blank høg. Hold kæft. Ui. Her, bare kom. Nu kan du komme ind med den. Den sidder kroglis. Ja, det er en 3-4 kilo det her. Bare ind. Ikke til linen, fordi den kan lige stikke afsted, så smutter den igen, den der. Nu skal du tænke på, at det ikke er de der små 1 kilos der. Det er en 3-4 kilo. Den tanken ligger lige ved siden af. Så bare lige op til hurtigt billede, og så lige til. Skal du bare lige sige til. Den er helt død nu. Skal jeg stoppe filmen? Nej, ikke nu. Og nu tog jeg billedet. Kan man godt tage billedet, mens man filmer? Ja. Det er sådan 3 kilos, det der. Ja, ja. Det er nok også min største PC. Hvor stopper man hen? Jeg trykker bare på den røde, hvor starter.